Pers fly i væg. Ja, det der skal ske, det er, at jeg flyver den her med fuld fart herhen, og så ind i den væg der. Jeg flyver lidt på runder først. Håber jeg. Det gør det nu. Er det nu? Ja. Så skal jeg ikke skide. Der sker faktisk noget af det. Er propelrør af? Ja, fandme af, ja. Var det det eneste? Foldede den sig. Ah, okay. Ja, den her. Kulfiberlæseren brækket af forskellige steder. Vi er næsten nødt til at gøre det. Jeg synes faktisk, det er imponerende, når man tænker på det dæk, når den Jeg er nødt til at prøve igen. Se om serverne mere. Vi prøver igen. Jeg tror faktisk godt, at vi kan tage en tur med. Det er en helt normal hobby, det her. Ja, vi prøver igen. Det er vildt svært at styre nu. Det var vist sidste gang, den her. Med mindre vi kan gøre eller andet her. Få det her til at sætte fast her. Jeg tror faktisk godt, jeg kan. Vi prøver igen. Er det 4. gang? Det er 4. gang, ja. Take 4. Take 4. Det er jo 0 sekunder, det er ærgerligt nu, altså. Det er godt nok. Den er sejlet ud. Det er godt, for printen ikke går stykker. Take 5. Kan den klare en tur mere? Ja, jeg kan. Det er så meget til at dræbe den. Du har ikke særlig godt med. Slut! Så er det slut.